Velkommen til Lykkegaard TV og mit ugentlige nyhedsbrev i billede og lyd. Som I måske kan ane, så er jeg til Venstres landsmøde. Det foregår her i weekenden i Odense. Og ja, det er jo landsmødet, som er præget af det her lokalvalg, det kommunalvalg, som er overstået. Et valg, som man kan beskrive resultatet af, sådan lidt lada. Eller som partiformanden jo meget rigtigt har sagt det her til starten af mødet, det er et meget gennemsnitligt valg, vi har haft, men det kan jo dække over, at man står med det ene ben i en spand iskoldt vand, og det andet ben i en spand med kogende vand, og så bliver alting ligesom et gennemsnit. For mig markerer landsmødet her afslutningen på en rejseuge, hvor der har bragt mig lidt omkring. Fra Bruxelles gik turen mandag til Egypten, hvor jeg efter en noget besværlig tur via Kairo landede klokken 6:30 tirsdag morgen midt i ørkenen i Sharm el-Sheikh, som mange danskere kender fra charterferie og dykkerture. Det var nu ikke for at dykke, jeg var afsted. Som næstformand i kulturudvalget var jeg med i en EU-delegation for at forhandle om globale regler for internettet. Med 30 grader udenfor og møder med delegationer fra Afrika, USA og Kina indenfor, var jeg efterhånden noget flad på batterierne. Jeg havde nemlig ventet en hel nat uden søvn i Kairos lufthavn. Ja, det er så her i den allersydligste del af Egypten, med indgangen til den egyptiske ørken, at alverdens nationer er samlet for at diskutere internettet. Man kunne kalde det kampen om internettet. For nettet udvikler sig hver eneste dag. Der skal nye standarder til. Al teknikken bagved udvikler sig med en rivende hast. Og samtidig skal man altså prøve globalt at finde ud af, at man kan finde nogle fælles standarder, nogle regler for, hvordan det hele skal fordeles, hvordan man skal drive politik ud fra disse standarder, hvem der skal have en del af kagen. Så herinde i centret bag ved mig, det er derinde, ja, der slås kinesere, amerikanere, indere og alle de store nationer om at finde fælles standarder. Der er EU også en stemme. EU har også holdninger til det. Og det er de her holdninger, som vi er nede for at give udtryk for, måske spille rollen som moderator. Det er ikke nemt. Allerede dagen efter, ja, så gik turen tilbage til Europa, via Frankfurt til Barcelona. Og en række fremtrædende venstrefolk, blandt andet EU-ordfører Michael Aastrup, kvinden bag Venstres EU-program, Ellen Trane Nørby, og den tidligere europaparlamentariker Karen B. Sørensen, deltog i en ELDR-kongres. ELDR består af ikke færre end 56 europæiske liberale partier, og Danmark har pæne traditioner. Uffe Ellemann-Jensen har været formand for organisationen. Og hvad laver man så på sådan en kongres? Ja, 500-600 mennesker mødes jo, fordi de repræsenterer 55-56 forskellige liberale partier i Europa. Og det er klart, der er et kraftigt element af noget socialt i det her, for at møde simpelthen for at udveksle erfaringer og at lære hinanden at kende. Så er der det sædvanlige, altså alle de her mange resolutioner og arbejdsgrupper og tekster, der skal spyttes ud i systemet. Det går der en farlig masse tid med, det er der en masse mennesker, der går kræfter på, selvom der måske ikke er så mange af de her tekster, der faktisk bliver læst. Og endelig, ja, så er det, vi er i gang med lige nu, nemlig at skulle finde en ny formand og en næstformand. Og det er noget, som jeg selvfølgelig går rigtig meget op i. Der er en valgkamp. Der er 8 forskellige, der stiller op til. 8 forskellige kandidater, der stiller op til vicepræsident. Ikke så vores egen danske kandidat, Lars Jørgensen. Så det er altså i gang med nogle funktionerne, hvor de lige vil lave deres politikstale. Trods intensiv lobbyaktivitet fra alle, lykkedes det ikke for Karen Ries Jørgensen at blive valgt. Hun var ganske enkelt oppe mod meget stærke modkandidater. Fredag aften var jeg så tilbage her i Odense til Venstres landsmøde, hvor dagen i dag har gået med en masse politisk snak, som det så hører bør på landsmøder. Og så en aftenfest, som starter her lige om lidt, men den skal I ikke med til. Vi ses i næste uge.